Hej alle sammen. Nu skal mig og min fætter, som kan høre malkeleg, gemmeleg. Vi filmer det hele. I kan også hoppe ind og kigge på hans. Han har ikke lige... Det er hans første video, han skal lave. Så der går måske lige lidt tid, før de kommer ud. Men I kan også hoppe ned og subscribe og like til mine andre videoer, jeg har lavet. Jeg så lige begyndt i dag. Og nu går vi ud i legerummet i Kemalke. Okay. Er du klar så, Malke? Men skal starte med at kælde. Okay. Jeg starter. Så nu starter vi, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. På række nu kommer jeg. Jeg tror, han er herude af. Han er ikke inde i teltgave, vi har. Funge! Ham der byen fandt mig. Du skal ikke kalde mig et dyr. Jeg kan ikke dyr, jeg kan byen. Han kan kalde. Og vi skal gemme os. Og jeg ved næsten allerede godt, hvor vi skal gemme vores hænge. Han fandt mig. Det var sygt irriterende. Så ved jeg aldrig... Jeg kunne høre døren. Nå ja. Så ved jeg aldrig mere skal gemme mig der. Ja. Men gud en goofball. Okay, er jo. Kom nu, tal nu. Okay. Jeg begynder nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. På række eller ej, nu kommer jeg. Jeg er herovre. Nå, ikke der. Ikke skal. Du skal herinde. Passer Den lille dyr fandt mig. Hold så kæft. Åh ja, det her det er en børnekanal. Det ved jeg. Ej, det er meget, jeg har Altså, vi er selv børn, altså. Malke. Vi skal ikke bande særlig meget. Nej, der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu må du komme. Lad mig kende lige det. Du er faktisk mega goofed. Goof. I skal ikke tænke på, hvorfor
hans kanal er lidt mærkelig. Du skal snakke din lille ko. Han hører gært. Han komme. Grønne. Nej, det gælder ikke. Så nu gik din kur. Nej, det er det faktisk. Jo, Det er det for sjov. Gå nu hen og tæl. ja. Ellers er det en ko. Ellers gik dyr. Det er dig, der er ny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. På række eller ej, nu kommer jeg. Der var han ikke igen. Han er så klog. Altså, jeg synes ikke, han er klog. Så nu er jeg på vej ud i legerummet og finde ham. Nå, kan se nu. Hvor må han er jo hænge? Mere end mig. Sig kukkuk. Hvad? Hvor kan han være hænge? Altså, hvis I får se hans video også, så vil I ikke helt sikkert, hvor han er. Men det er jeg slet ikke, nej. Må jeg lige sige kukkuk? Nej. Det har en lidt mistænkt. Det er han ikke. Hvor må han er? Han er et sted her i skolen. Jeg er ret så sikker på. Mælke? Kan du sige noget? Hvad? Sig kukkuk. Hvad? Han er herovre. Gør det. Nå, nu ved jeg det. Du er... Hej. Hvordan tog det dig så lang tid for at finde mig? Det var Det var da ikke så svært. Jo, det var. Nej. Nu kalder Gud. Så tror jeg faktisk ord. 1, 2, 3. Nu må du komme. Jeg skal også huske at tjekke ham ud. Mælke, jeg er ikke YouTuber. Nej, jeg er sgu ej. Ellers kan du ikke lægge videoer. Hvad fanden?
Ja. Spær penge. Altså, du er jo en YouTuber, ellers kan du ikke finde video op. Jo. Prøv selv at spørge din mor. Prøv selv at spørge din mimik. Ellers kan du jo ikke få subscribers, hvis du ikke er en YouTuber. Jo, jeg kan. Så er du også en YouTuber. Nej, jeg er. Så er du også en spade. Jeg spørger, om jeg er en YouTuber. Ja, kan du ikke bare sige noget? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. På en række leg. Nu kommer jeg. Mit hår er sunket. Vi skal lige gøre det igen. Her. Den med ikke, nej. Jeg tror, jeg hørte en lyd. Fundet. Vi fik fundet ham. Du er så fed, at du har øjne i din mave. Det er jo ikke engang løgn. Skidt ikke gøre for det. Ja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jeg kan ikke gå slukke videoen af nu. Der er en, der er en,